Jeg måtte melde afbud til en landsholdssamling på grund af et meget hævet knæ og et knæ fyldt med smerter. Plus at mine muskler rundt i mit højre knæ var faktisk forsvundet. Og jeg stod og skulle eventuelt blive opereret ved knæet igen, og det havde jeg ikke lyst til. Så jeg kontaktede Michael Cevic, som har grundlagt firmaet Katsu Danmark, som er en meget speciel træning, og som jeg tror Michael er den i Danmark, der har mest forstand og kontrol på, hvordan disse apparater de skal styres, da det ikke bare skal gøres selv, men man skal bruge Katsu, så ordentlige bånd og maskiner. Da jeg kom, som sagt, der havde jeg ikke nogen muskler i mit højre ben, og nu har jeg været her en uge, og nu er mine muskler faktisk tilbage, og jeg tror faktisk, de er større end nogensinde før. Og på bare en uge, så er min højre lovmuskel vokset med over 2,5 cm i omkredsen. Så sidder du derude med en skade, eller du gerne vil blive stærkere, eller noget andet, så kontakt Michael Cevic, Katsu Danmark. Det kan jeg klart anbefales for. Vi kan forklare om alle katsu-træningens fantastiske egenskaber og positive virkning på kroppen, men du vil først rigtig forstå det, når du selv har prøvet det på din egen krop. Book en prøvesession i dag på katsufitness.dk.